Bøh! Blev I ikke forskrækket? Dette er en dose majs. Ja, jeg vil lige optage en video. Så vil I se, hvordan min hår sidder. Inden vi skal i tv. Brillerne sidder skæve. Så ja, det bliver dejligt at få mit hår i gang. Jeg skal selvfølgelig ikke være langhåret. Ja, hvad har vi her? Det er vist mine laserbriller, ja. Ja, men så kan vi godt optage video. Og jeg er ved at se en video med Marcos på GG Festival. Ja, jeg vil lige skifte mit briller, så er jeg ved at være klar til at optage video. Ja, må lad os optage noget video. Og action! Og goddag igen. Og velkommen til Moco TV. Jeg tror, det er nummer udsendelse 3509, fordi den der omsætningsrapport video var vist video nummer 3508. Så jeg skal lige have tændt min lampe her. Ja, jeg startede videoen i morgen tidlig med at åbne mine persienner eller gardiner, hvad nu kalder dem. Nu vil jeg lukke dem. Klokken er lidt i ni, og det er blevet mørkt. Så jeg glæder mig faktisk til efterår og vinter. Ja, min lejlighed er stadig meget varm. Jeg kan se, den er på 5-26 grader. Så det kunne godt være, at jeg lige skulle åbne et til vindue. Ja, nu løber der i hvert fald ikke så mange børn rundt nu, klokken er 9 aften. Så kan jeg godt lige åbne det her vindue lidt, lige for at lufte ud, inden jeg skal sove. Og slukke igen, så der ikke kommer insekter ind. Det var bare lige for at lave sjov. Ja, klokken er 8:55. Og det er bare sådan en aftenvideo, det handler ikke om noget specielt. Ja, jeg vil sige tak for i dag, og jeg har rundet de 8.000 subscriber. Det synes jeg er mange, så der er heller, jeg er glad for, at jeg stiger hele tiden. Og der er altså heller ikke en grund til at blive grådet. Jeg går jo ikke, og jeg ved godt, jeg laver ikke noget sådan noget fantastisk. Skal vi tænde her. Ja, jeg optager bare alt muligt. Halløj for mine lidt kedelige hverdager. Det er uncut, og jeg er hverken edit, eller lægger hverken musik på, eller noget som helst. Så jeg er nok Danmarks mest dovne YouTuber. Jeg trykker på knappen, og så optager jeg et eller andet, og så slukker den, og så kopierer jeg videoen fra det der SDH-kort, og så uploader jeg til YouTube. Og jeg ser det ikke engang igennem, før jeg uploader det, gør jeg ikke engang. Men jeg ser min egen video, og det gør jeg normalt, men jeg har slet ikke set lige alle mine videoer i dag. Og jeg har heller ikke set i sidste onsdag, da det der mad kom, der lavede jeg tre lange videoer, hvor jeg pakkede mad ud. Jeg fik heller ikke set det helt. Men jeg ser altså min egen video også normalt, men selvfølgelig ikke altid at gøre det. Så det er ikke altid at give nogle videoer, jeg er mega lange, måske 20 minutter og sådan noget, helt godnat, eller 25 minutter. Det er altså ligesom, det er næsten en halv time, så det er altså for meget der. Så skal man altså have noget vigtigt at sige, hvis man skal lave en video på 24 minutter. Så ja, dagen er gået. Og ja, jeg mener, at der er ikke nogen grund, jeg har fået 8.000 subscriber nu. Det er jeg glad for. Så, men jeg håber selvfølgelig, at det bliver ved med at vokse en lille smule, så jeg kommer over de 10.000. Jeg håber, jeg ryger over det. Jeg kunne da godt tænke mig at blive YouTuber. Og kunne der være sjovt og faktisk have mange subscribe, faktisk der er nogen, der
gider at se det, man optager. Så jeg vil rigtig gerne ud og optage noget mere, end bare fra København eller noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal optage. Man kan finde ud af alt muligt mærkeligt, jeg kan optage. Men det er klart, jeg får mere indhold på min video, hvis jeg begynder at bevæge mig væk ud fra mit hjem, tage ind til København eventuelt, og bare vade rundt og filme et eller andet der. København er jo en stor by, og der er Københavns Havn og alt muligt, så man kan da godt optage et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal optage. Man kan bare gå og optage alt muligt. Mærkeligt, at man kan gå ind og spise. Der er jo flere hundrede steder, man kan gå ind og spise og alt muligt, så... Ja, jeg har ikke rigtig været i København. Jeg har været i København 4-5 gange de sidste 15 år. Sådan i byen rigtigt. Men jeg har sagt, at jeg har jo cykeltrænet mange år, men det er så 7-8 år siden. Jeg har været inde omkring København 500 gange mindst. Jeg har cyklet til, da jeg boede i Lundtoft, 2 km herfra, har jeg cyklet over Hellerup station ned til Svanemølle station via Hellerup station. Og så fra Svanemølle station har jeg cyklet nord igen. Op langs Strandvejen til Klampenborg og igennem Dyrehaven, bagom og så til Lundtofte, over Invitageslottet. Der er Invitageslottet, så er der sådan en lang bakke ned ad en golfbane, og så kan man komme ind i Lundtofte den vej. Der er cyklet over 500 gange. Så. Men jeg har jo ikke været inde i København, jeg har jo været rigtig mange gange, men jeg har været ude at træne jo, så da jeg er kommet til... ens by Svanemølle, der er jo først sådan rigtig blevet varm, tager sådan en lille halv times tid og blive varm, når man cykler. Så er jeg først rigtig blevet varm, når jeg er inde ved København. Og så er jeg jo cyklet fuld knald op langs Strandvejen og så hjem igen. Ja, det var dengang, jeg var i form. Det tog mig cirka en time og kvarter at cykle de der 25 km. Så der er cyklet mountainbike, og det kunne jeg godt stadig. Min arm er led. Ja, okay, jeg er kommet til skade, og min arm er gået led. Det er selvfølgelig også sundt for mig. Men jeg kan jo ikke stoppe hele mit liv, fordi min arm er led. Men jeg skal selvfølgelig tage hensyn til det. Jeg kan ikke ligge og køre og som sindssyg mere på min mountainbike. Jeg bliver nødt til at hele tiden tænke på at holde min fart nede. Jeg må jo ikke vælte, fordi jeg kan ikke tage fra på samme måde med mine hænder. Hvis jeg vælter på min mountainbike, jeg kan ikke tage fra. Ja, og så er jeg også mega tung. Vælter jeg med mine 130 kilo og smasker lige ned, så kommer jeg jo rigtig til skade også. Og jeg har også en rygsæk bagpå med alt muligt, når jeg cykler i højtid, jakke og vanddunk og pumpe, alt muligt mærkeligt. Jeg har sådan en rygsæk, jeg har på, når jeg cykler. Ja, klokken er 9 nu, og ja, nu er så klokken 8. Nej, det er 8 minutter lang video. Det er det igen, jeg kan ikke få de der annoncepauser til at virke. Det er reklameblok, annoncepauser, men videoen skal være over 10 minutter, så det vil altså være åndssvagt for mig at stoppe min video, når jeg optaget 8,5 minutter. Ja, det gjorde jeg på den der omsætningsrapport-video. Jeg stoppede efter 8,5 minutter. Så. Men det er så onsdag i dag. Det er den femte, jeg har ikke. Jeg må bare sådan forsøge, at regningerne er betalt, men jeg har også så vanligt, jeg laver med penge, men det er altså bare nu. Og det må jeg forsøge at komme igennem nu. Det jeg gør nu, jeg bruger ikke nogen penge, jeg har ikke brugt nogen penge i dag. Så jeg mener faktisk det, jeg siger, jeg ikke vil bruge penge endnu. Jeg var godt nok i Netto i går, men der var nogle ting, som jeg skulle have. Jeg skulle have fat i 8 pakker rugbrød. Ja, jeg fik så fat i 4 pakker rugbrød, og jeg har kartofler. Så det var altså et rigtig godt køb. Jeg fik simpelthen købt 4 pakker rugbrød, og... Ja, der var godt set, at der var mange, der gjorde grin med, at jeg siger, at jeg ikke kunne bruge penge endnu, og så går jeg Netto, men jeg har brugt 6 kroner i Netto. Jeg købte løg, 5 kroner, det er super køb. 2 kilo kartofler, 10 kroner, jeg skulle købe 2 poser. Og jeg har simpelthen 7 pakker rugbrød, 3 pakker rugbrød her. Jeg har 4 pakker rugbrød her. Så. Ja, men en af de i morgen eller sådan noget, det ved jeg ikke. Ja, men vi skal også have gang med at tøse sådan en klam de gamle farsruller, de ligger her helt år. Ja, jeg har sådan et kilo kartoffelsalat. Jeg simpelthen tænker på at lave 2
lidt sådan klamme portioner mad. Jeg laver 4 gamle farsruller med simpelthen 0,5 kilo kartoffelsalat. Det er simpelthen det, vi gør. Og på et spil 2. Og så et par dage... ja, men ved du hvad, jeg har faktisk den, der kan holde sig til... det 12. Hvad det er faktisk snart. Lad os få gang i. Jamen, det gør vi så. Vi spiser det her i morgen her. Ja. Men tak for denne uge her. Og godnat. Godnat og sov godt.